her mennesker skal stemme den 3. december 2015. Det skal du også. Men hvad er det egentlig, vi skal stemme om? I 23 år har Danmark haft et såkaldt retsforbehold til EU. Det betyder, at vi i Danmark kun har deltaget i noget af EU's politi- og retssamarbejde. Nu har EU dog lavet nogle ændringer, og det betyder, at Danmarks retsforbehold vil ændre sig. Den 3. december skal vi derfor stemme, om Danmarks retsforbehold skal ændres til en tilvalgsordning. Sara her overvejer at stemme ja, men hvad vil det betyde? Hvis Sara stemmer ja, vil Danmark indgå i en tilvalgsordning i stedet for retsforbeholdet. I tilvalgsordningen vil Danmark give EU massiv indflydelse på 22 punkter, der handler om politi- og retssamarbejdet. De punkter, som Danmark siger ja til, kan ikke senere fortrydes. Et af de punkter, som vi kommer til at deltage i, er Europol, altså det europæiske politisamarbejde, der blandt andet bekæmper organiseret kriminalitet på tværs af landegrænser. Et af de punkter, vi ikke kommer til at deltage i, er en fælles europæisk flygtninge- og asylpolitik. De resterende punkter kan politikerne fremover vælge til eller fra. Det kommer dog til at ske uden befolkningens indflydelse. Elisabeth her overvejer at stemme nej, men hvad vil det så betyde? Hvis Elisabeth stemmer nej, vil Danmark beholde retsforbeholdet. Det vil betyde, at de danske politikere ikke kan lave aftaler med EU, uden at befolkningen siger god for det. EU har dog lavet nogle ændringer, som vil gøre, at vi rører ud af Europol, det europæiske politisamarbejde, hvis vi beholder retsforbeholdet. For at blive i Europol kan vi så forsøge at indgå en parallelaftale, der dog gør, at vi mister retten til det politiske samarbejde i Europol. Hvis det lykkes at lave aftalen, vil det formentlig tage flere år, før den kommer på plads, og i de år vil vi så stå uden for Europol. Valget den 3. december handler altså om alt samarbejde på det retslige område, hvor meget indflydelse EU vil have, og hvordan vi skal være med i Europol. Du skal derfor tage stilling til, om du vil stemme ja eller nej.